Hej Inger. Jeg er en social- og sundhedshjælper. Jeg skal hjælpe dig i dag. Jeg hedder Katrine. Godmorgen, Katrine. Jeg får besøg af min datter i eftermiddag. Er det muligt, hun kan komme og få kaffe med mig? Ja, det kan vi godt finde ud af. Skal vi se, om vi kan få dig vasket, så du kan komme ud og spise morgenmad med de andre. Skal vi lige herud? Nej, men jeg kunne lide, for det går i. Så vil du selv vaske dig. Nej. Ja, Marianne er jo også. Det var godt. Så skal du ud og spise morgenmad igen. Så Inger, her er en franskbrød med marmelade. Tak for det, Katrine. Det smager godt. Det er lang tid siden, jeg har fået sådan en god mad. Det var godt. Nu kommer din datter, Inger. Kom ind. Hej mor. Hej. Hvordan har du det her på plejehjemmet? Jeg har det godt. De er rigtig søde her på plejehjemmet. Det roder da godt nok helt vildt. De er ikke for gode til at rydde op. Det ligner jo, ja, jeg ved ikke hvad. Det er ikke dem, der skal rydde op. Det er jo mig. Jeg kom jo også lige i går. Jo mor, det er dem, der skal rydde op. Nu går jeg ud og snakker med personalet om det. Kom ind. Hej, kan jeg hjælpe dig med noget? Ja, det kan du. Hvorfor rydder I ikke op efter jer på min mors værelse? Det er jo hende selv, der skal gøre det. Vi skal kun rydde det op, vi selv finder. Jeg synes godt, at I kunne til at rydde lidt mere op efter jer, for det ligner jo, jeg ved ikke hvad. Farvel. Kom ind. Hej min pige. Hvor er det dejligt at se. Ej, jeg skal ikke lige tage op lige. Kom ind. Hej mor. Hej, min Hvor pige. er det dejligt at se dig. Hvordan har du det her på plejehjemmet? Jeg har det godt. De er rigtig søde her på plejehjemmet. Det roder da godt nok helt vildt. De er da ikke for gode til at rydde op. De roder jo overalt. Det er jo heller ikke mig, der skal rydde. Nå, ja. Hej, kan jeg hjælpe dig med noget? Nej, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skal sige. Ej, undskyld. Kom ind. Hej. Hvorfor rydder I? Nej, du skal faktisk Ja. Fuck man.